Carlsen Kids. Bøger til små læseheste. Nogle gange, så bliver man jo syg. Og så skal man blive hjemme fra børnehave, og så har man det måske lidt skidt. Men så bliver man rask igen, jo. Men øh, vi skal høre en historie om Lottes lillebror, der er blevet syg. Og Lotte synes, det er rigtig synd for ham. Er du klar? Her kommer Lottes lillebror er syg af Gunilla Volle. Lillebror er syg. Han hoster og er forkølet, og han har en masse små røde prikker over hele kroppen. Lillebror græder hele tiden, selvom han får lov at ligge i fars seng. Far tager lillebrors temperatur. Han har 39,5. Det er høj feber. Mor ser sig bange ud, nu ringer hun til lægen og fortæller ham om lillebrors prikker og feber. Far sidder med lillebror og giver ham noget at drikke. Så kommer lægen. Han er travlt og siger ikke ordentligt goddag. Lægen undersøger lillebror. Han kigger på hans prikker, kigger ind i hans øre og kigger ham i halsen. Lægen skriver recept på medicin til lillebror og fortæller mor og far, at lillebror har mæslinger. Mæslinger er en smitsom børnesygdom. Lægen siger til mor og far, at lillebror skal drikke så meget, han kan, og at han skal blive i sengen til feberen og prikkerne er borte. Så går han. Det er synd for lillebror, at han er syg og har prikker. Lotte har ikke nogen prikker. Hun har heller ingen prikker i halsen, men på tungen er der nogle prikker, som gør ondt, synes Lotte. Så henter Lotte sine vandfarver og maler prikker på sig selv. Nu ser det ud som om, hun er også syg. Hun maler også prikker på tungen, så det ser ud som om, hun har ondt i halsen. Så går Lotte ind til mor og far for at vise dem, hvor syg hun er. Men mor og far ser ingenting. De er travlt. Far skal på apoteket efter lillebrors medicin, og mor har travlt med lillebrors flaske og en ren pyjamas dumme far dumme mor dumme lillebror lotte skriger hun er vred over at far og mor ikke kan se at hun også er syg mor bliver vred på lotte fordi hun skriger når mor har travlt far bliver vred på mor fordi mor er vred på lotte men så går alt det vrede over mens far går på apoteket trøster mor og lotte hinanden mor siger hun er ked af at hun var så vred hun blev bare nervøs, fordi lillebror er syg. Lotte siger, at hun også er ked af, at hun blev vred. Resten af dagen passer de alle tre lillebror. De har så travlt, at de alle tre glemmer Lottes prikker. Men om aftenen, da Lotte skal i seng, skal prikkerne vaskes af. Og så sker der noget mærkeligt. Inde under de store malede prikker sidder en masse af de små, rigtige prikker. Lotte har fået mislinger. Nu får hun også lov at ligge i fars seng til feberen og prikkerne er væk. Men det er da underligt, at man først får den slags prikker, når man ikke mere har lyst til at få dem. Åh, oh, hvor har de mange prikker i hovedet, de to. Men det ser nu meget hyggeligt ud, som de ligger der ved siden af hinanden i sengen. Måske er det så ikke så slemt alligevel. Vi ses. Hop op